Metallica på de første disco-jobs. Jeg kunne huske, at de spurgte, om I ikke kunne spille med Metallica. Ja, der tænkte jeg, at vi har 5 numre tilbage. Ja. Hvordan fanden skal vi komme igennem det? Ja. Altså for mig så er det der, de der natture i den der bus der, det er bare kaos. Det kunne have været hvor som helst. Det kunne have været hvor som helst, og alligevel fungerede det. Ja, vi kommer og lollipop. Lige fra. Nej, jo. Hvordan synes Søren det gik? Ja, jeg tror det er vente i luft. Den adrenalinfølelse du får, når Alex skrek 5 minutter til show, og så var det bare på med lidt mere blått på øynene, og så var det bare ind på scenen. Hvor stod det? Og joints gør vi ikke så meget. Det, det har vi så. Nej, det gjorde vi faktisk ikke. Men det er ligesom, som du begynder at snakke med, så begyndte vi også så småt at prøve de andre ting, tror jeg. Ja, men egentlig ikke. Altså, vi snakkede mere om det, end vi rent faktisk gjorde det. Nå, okay. Altså, på anden pladen, der gik der lidt pot i den. Det var værre på tredje pladen, der gik der for meget pot i den. Det var vist godt, den ikke kom ud. Jeg havde til gengæld sådan en periode. Når jeg sad fri, ikke, så var der altså ikke joints, der var der altså coke til den store guldmedalje, du. Ja, du er sindssyg. Nå, det var hvor? Hver gang vi havde fri. Nå, ja. Og de der 3-4 dage, vi var hjemme, ikke? Jeg tænkte, at det her kommer helt heroppefra, og så skal helt, det kan slet ikke. Nej. Du fik også et temperament efter det, ikke? Man bliver underlig. Man lever i sin egen verden. Så lige pludselig går det op for en. Og det sagde mig ubehageligt. Og jeg har faktisk også haft rimelig dårlig samvittighed over. Og har haft det rigtig dårligt over. Men det er nok den eneste fristelse, tror jeg. Det blev jo også snakket lidt af. Ja, ja. Jeg er så heldig, at jeg ikke heldigvis ikke har været på nogen forsider, som så mange andre har. Ej, hvor er de skrækkede. Nu skal man heller ikke tro på alt det, man læser. Nej, nej. Det ved vi jo. Kunne du da lige tro på det? Freedom, my mind strong like a kingdom. Nothing in this world could break our hearts.